Hej, jeg er den fede dame på skærmen, og jeg vil bare byde dig velkommen til Happy World! Hvad satan er det? Det lyder som en kvinde, der bliver voldtaget af en abe. Og det er ikke engang løgn. Ja, det var sådan en mand, der blev voldtaget af en valg, det der. Det er fandme ikke godt. Au, for satan. Ho, nej. Ups. Au, nej. Lars! Lars! Hjælp, far! Lars! For fanden! Au, mit røvhul! Lars! Lars, jeg har fået en kniv i mit røvhul. Kom og hjælp! Hjælp, far, mand! Lars, for fanden! Hjælp! Lars! Au, min røv! Lars! Ho, ho, ho! Jeg er julemanden! Og jeg er tyk og fed. Øj, for så af for helvede! Ja, nu bliver der sgu ikke nogen gaver i år. Så kan I lære det, møgunger. Alt for helvede, Lars. Du skal sgu ikke sidde og nys mig op i nakken. Undskyld, far. Ja, det er sgu da pisse ulækkert. Jeg får snot og alt muligt på ryggen. Jamen, far, jeg kan ikke gøre, for jeg nyser. Nej, men Lars, du kan da i det mindste holde dig for kæften, når det er, du lyser, ikke også? Hvad fanden er det for en opførsel, Lars? Undskyld. Ja, det må du sgu da nok sige. Nu får jeg Ebola alt muligt, fordi du nyser mig i røven. Du er klamt, Lars. Hvorfor fanden kan jeg ikke komme over her, Lars? Åh, Lars, det er fordi, jeg er din fede røv på bagsædet. Lars? Ja, far? Kan du huske, hvem det er, der har fødselsdag i dag, hva' Lars? Nej. Kan du ikke huske, hvem det er, der har fødselsdag, Lars? Nej. Så du kan ikke huske min fødselsdag, Lars? Nå jo, det er din fødselsdag, far. Ja, det vidste du ikke en skid, Lars. Det er først nu, hvor jeg siger det, at du kom i tanke om det. Er det ikke rigtigt, Lars? Jo, det er rigtigt, far. Ja! Hvorfor fanden er det, du ikke kan huske min fødselsdag, hva' Lars? Jeg undskyld det, far. Au, for fanden, der er en eller anden psykopat! Au, for helvede mit hoved, Lars! Du skal gå ikke køre væk, Lars! Ojojo! I am Tarzan. Juppadupadu! Hvad er det, der ligger på jorden, far? Det er sperm, Lars. Hvad er sperm, far? Åh, Lars, det er sgu da sne for fanden. Er du dum i hovedet? Nej, far, men jeg vidste ikke, hvad det var. Har du aldrig set sne før, Lars? Nej, fordi sidste gang, det var snevejr, der måtte jeg jo ikke komme udenfor, far. Ja, det er så også rigtigt. Men det er sgu da stadig for dumt, du ikke ved, hvad sne er. Ja. Hvad fanden er det? Hvad fanden sker der, Lars? Hvad fanden sker der for alle de grimme ansigter? Det ved jeg ikke, far. De er da meget sjove. Nej, de er kraftede mig, Lars. De er grimme af helvede til. Ligesom dig, Lars. Au, for fanden da, hvad sker der? Far, prøv at se, det er mine venner, far. Hold kæft, hvor er de grimme, Lars. De skal dø. Dø! Ja, så kan de lære det, Lars. Far, det er jo mine eneste venner. Ja, og fuck dem, Lars. Jeg er sgu da også din ven, er jeg ikke? Hvad fanden laver ham den gamle nar? Jeg skulle ikke stå og kaste en skraldespand efter mig. Det er sgu da fucking idiotisk, det der pis. Så cykler vi os en tur, børn lille. Og husk nu, at I skal have cykelhjelm på. I kan se, at mor, hun har taget en cykelhjelm på. Hvad fanden er det for en kugle, der er bag det? Cykel nu for helvede, Sofie! Cykel for fanden! Der er en kugle efter os, for fanden! Sofie!
far, prøv at se det Svampebob firkant. Hvor fuck kender du ham fra, Lars? Ham må jeg se på tv, far. Hvad fuck er det for noget lort, du sidder og ser på tv, Lars? Han er sgu da grim af helvede til. Ja, væk med ham. Far. Ja, hvad er der, Lars? Du skal da ikke sidde og kigge på sådan en grim abenar. Jeg sidder og ser noget tv. Hvad fanden er det for noget lort? Hvad fanden sker der? Af for satan! Kan man nu ikke få lov til at se tv i fred? For helvede da også! Er du klar til noget sjovt, hva' Lars? Nej, far. Okay. Det bliver skægt, Lars. Hov, Lars! Lars! Hvor fanden blev du af, Lars? Døde du, Lars? Au. Jeg vil ikke dø! Fuck af fra min radio! Fucking svin! Se nu, hvad du har gjort! Hvad fanden laver du, Lars? Det var ikke mig, far. Det var den der cool. For en gang skyld kan jeg få lov til at køre mig en tur uden dig, Lars. Kan du nu have det rigtig, rigtig godt, hva? Vi ses, Lars. Ups. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad fanden sker der? Hvorfor fanden er det, du ikke snart går på slankekur? Du er så pisse fed. Du skal ikke sige til mig, at jeg skal gå på slankekur. Basta! Ja, så er det tid til at slutte videoen. Og hvad er det, vi gerne vil, Lars? Det ved jeg ikke, far. Altså. Vi vil gerne have, at folk de liker videoen. Sådan, så hvis der er stemning for det, så laver vi en til, Lars. Ikke også? Far, det er jo at tjekke om likes. Lars! Jeg er fucking ligeglad, hvad det er! Men far, det må man jo ikke. Man må sgu da... Står det i loven nogen steder, man ikke må? Det er mig, Lars! Står det det? Det ved jeg ikke. Det gør det ikke, Lars! Okay. Så derfor beder vi om det. Ja, ja. Nu flækkede jeg min fucking arm på grund af dig, Lars. Dit fucking svin, altså. For helvede!